Det her er sådan et godt billede, og det er helt tydeligt, hvad det handler om, og det er måske det gode ved det. Rørbye, han har malet sin udsigt, men han har i mindst lige så høj grad malet sit vindue. Og hvordan den her udsigt, som det her vindue i hans forældres hjem, er iscenesat som måske et mere spændende sted, end han føler, det er. Der er noget sådan lidt eksotisk ved planterne og den lille fod, der er på spring. Klunkerne oppe i gardinet, som der også er noget sådan pyntet ved. Og så det her fuglebur, sådan en rimelig gumbetung symbol egentlig, som hænger der og svæver som sådan en lille rumskib i luften og peger ned mod de store skibe. Det næste billede er ikke et vindue, men et drivhus med planter, og der er noget lidt af det samme og noget helt andet på færd.